De byggesten, vi arbejder med i kemi, dem kalder vi atomer. Og dem troede man indtil for cirka 100 år siden, at det var de absolut mindste byggesten, som verden bestod af. Man er blevet klogere siden, men vi interesserer os stadig rigtig meget for de her atomer. Så vi kan altså sammenligne dem med sådan nogle byggeklodser, lidt a la de her Lego-klodser, som alt, hvad vi omgiver os med, består af. Hver af de her atomer er igen opbygget af nogle protoner og nogle elektroner, som du sikkert har set tegnet i sådan en model her. Vi har de positive protoner her i kernen, og så har vi de negative elektroner i sådan nogle baner rundt om kernen. Endelig har vi nogle grå neutroner, de er ikke så vigtige i den her sammenhæng. Men alle de her forskellige klodser, ja, de kan alle sammen beskrives som atomer, altså nogle byggeklodser, verden består af. Men du kan sikkert også se, at der er forskellige typer af klodser. Så hver type klods her kalder vi altså for et grundstof. Og hver grundstof har sit eget symbol, sine egne bogstaver og sit eget navn. For eksempel kender du måske hydrogen, som er et grundstof, og har symbolet H. Så det kunne for eksempel være den lille klods heroppe i toppen, kunne være hydrogen. Vi har en klods her ved siden af, det kunne for eksempel symbolisere grundstoffet helium, som har symbolet stort H, lille e. Her har vi et andet grundstof, det kunne for eksempel være beryllium. Og på den måde så er alle de her forskellige slags atomer, det er altså forskellige grundstoffer. Det, der adskiller grundstofferne fra hinanden, ja, det er antallet af protoner, altså antallet af de her positive partikler her inde i kernen. Så det her grundstof har 3 protoner, og derfor er det grundstoffet lithium, forkortet Li. Grundstofferne er samlet i det periodiske system, og her kan vi se igen lithium her, som altså har nummer 3. Der har vi tretallet, grundstof nummer 3, lithium. Og vi har alle de andre grundstoffer, hydrogen og helium og oxygen og beryllium, samlet i det her system. Så vi kunne sige, at en type klods, det kunne for eksempel være hydrogen, og en anden type klods kunne være helium, og en tredje type klods kunne være beryllium, og på den måde er der rigtig mange forskellige grundstoffer. De her klodser, de kan selvfølgelig sættes sammen på forskellige måder, og det er meget af det, som kemi handler om. Hvordan kan de her Lego-klodser, de her atomer, sættes sammen? Det er ikke alle sammensætninger af klodser, som er lige fordelagtige. Så meget af tiden bruger vi på at finde ud af, hvad for nogle af de her atomer kan sætte sig sammen, og hvordan gør de det. Og der betyder det noget, hvordan elektronerne er fordelt, altså de her. Og vi skal inddrage det, der hedder ædelgasreglen eller oktetreglen. Men det var altså lidt om atomer, altså de her klodser, og grundstoffer. Hver type af klods er et grundstof. Tak.